Nu går vi i gang med genrekendskab. Ej, nej. Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg forstår ikke de der genrer. Er der nogen, der kan fortælle mig, hvad en genre er? Lotte, du ser ud til at ville svare. Jo, altså det er noget med, at der er de der eventyr, og så er der vist også nogle gyser, og så er der noget med nogle mord og sådan. Er det ikke rigtigt? Ja, Lotte, du har fat i nogle gode pointer her, hvor du fortæller, hvilke forskellige tekster man kan støde på. Men nu skal I lige se her, og så håber jeg, at I bagefter forstår, hvad en genre egentlig er. Der var engang en genre. Den havde 3 sønner. Den ene hed epik. Den anden hed lyrik. Og den sidste hed drama. Og måske drama og lyrik egentlig var døtre. Men de var alle 3 glade for at fortælle. Epik var den største. Hans navn betød fortællende, og det var lige, hvad han gjorde. Han kunne så godt lide at fortælle noveller, eventyr, myter, fabler og meget mere. Alle Epiks fortællinger indeholdt en handling, hvor der nogle gange var en konflikt eller flere. Den anden hed lyrik. Og hun synes, at Epiks måder at fortælle på var meget langt og uddybende. Lyrik kunne nemlig meget bedre lide at fortælle ved at udtrykke følelser og stemninger. Hun kunne meget bedre lide sproglige figurer, strofer, rim og rytme. Lyriks fortællinger indeholdt digte, salmer og sange. Den sidste hed drama, og hun var vild med at lave teater. Drama synes det var meget sjovere at lave dialoger, scenografier, kostymer og alt muligt andet, hvor man kunne bruge sit kropssprog til at fortælle en historie. Det gjorde hun både i komedier, tragedier og teater. Men alle genres 3 børn kunne i hvert fald blive enige om én ting. De kunne godt lide at fortælle, og det gjorde de til deres dages ende. Så, nu håber jeg, at det hjælper, og at I nu bedre kan forstå, hvad en genre er. Ole, gav det bedre mening for dig nu, efter du så filmen? Ja, tak, fru lærer. Jeg vidste ikke, at epik, lyrik og drama var i familie med hinanden. Det giver meget mere mening nu.